Hej, kære boghandler, det er, jeg hedder Ellen. Og jeg hedder Kjeld. Og vi er far og datter, og vi står her og skal vælge billeder til en bog, som Henriette Heis har prøvet at kontrollere os i nogle samtaler og nogle forskellige historier. Ja. Ja. Og det her er jo faktisk et af de sødeste billeder overhovedet. Jeg tror faktisk også, det skal med. Det er jo et klassisk far-datter situation her, ikke? Og her har vi den glade fisker. Det er jo et meget utrolig centralt tema i bogen, fiskeri. Det er fiskeri, ja. Og se, så stor kan mund også være, når man synger. Tusind tak. Tak.